Dette er Skolegade skole. Med sine 800-900 elever og 36 lærere var det en av byens største. Tredive elever i hver klasse var dengang meget almindeligt. Dagligtøjet er skiftet ud. De vidste, at fotografen ville komme på besøg. Det ses blandt andet på matrostøjet. Terperi og udenadslære var de almindelige pædagogiske principper.